Jeg har lige taget to lakridser. Jeg er på vej over døren. Lidt ved at læse 3 timer. Om sådan en Leopard 2 kampvogn. På Tyskland, den er 10 år syv. Så tænk mig lige at tage forbi Brugsen og kigge, om de havde et eller andet lækkert billigt. Så hvis der ikke er noget brug, så køber jeg lige sådan sodavand til lidt under 4 kroner. Smutter igen. Der er også fransk hotdog på tankstationen til 20 kroner også nu. Så tager lige mit kamera med ikke det der. Så det her med, og der er ikke sådan, der er ikke sådan nogle steder, jeg kan stå. Der er mørkt derude. Jeg kan ikke stå på tankstationen, og må jeg ikke filme mere. Og nogen er glade der sidste år, eller så. Ej, jeg har stået på tankstationen og spist pølser og lavet video. Og nogen er glade over det. Og fordi jeg bor her, så respekterer jeg det. Hvis jeg boede langt væk og bare kom en gang med dem, så havde jeg bare optrædet lidt løn for. Fordi det ikke var ulovligt at optage et bilde på gaden. Jo. Men jeg så godt engang, jeg stod og spiste pølse, kom der en mand i bil. Og skulle tanke og sådan noget, så bakkede han hurtigt hen til parkeringspladsen. Det er nok ham, der ligger og ringe der. Ellers er bare en stalker, så var det nogen som er stalker. Stalker, der har ringet. Men mit Mastercard er lukket, fordi der hvor jeg har gift, de vil jeg opdatere deres IT og server eller andet, så derfor er det blevet afvist. Så det bliver først fra morgen, så du kan også se, hvis jeg har taget til Tyskland i weekenden, eller Jylland, jeg kører afsted med nogen i bil til Jylland, og har 5-6-700 på mig der. Og så tager jeg mit kreditkort med, tænker om, så har jeg så penge på mine kaskrediter. Så hvis der er sket noget, og blev uvenner, og jeg selv skal finde hjem på den måde, så står jeg der i Jylland nu. Lørdag aften uden penge til togbillet og hotel og så. Så er jeg så ikke rejse. Jeg må ikke rejse, mens mit liv er godt tæt til København og Helsingør og sådan noget. Og Roskilde og sådan noget, og Næstved eller så. Ja, så skal jeg til Fyn og så. Der er sådan en bro. Der er en bro imellem Sjælland og Fyn, så jeg kan ikke komme over der uden at have nogle penge. Så finder en gammel cykel og sådan, man kan så ikke komme over der på cykel. Så det kan godt være, at jeg kommer til at skal finde mit shopperkreditkort frem snart og have min pung med at finde min kode frem også. Fordi jeg har snart under 500 kroner tilbage af min førtidspension. Så mit Mastercard-kort er lukket og sådan. Så må jeg jo være med at bruge nogle penge jo.